Ja, det her det er altså min første veler. Ja, hvor jeg så er sammen med min ven Kasper Hartley. Står der. Say hello. Yes. Men det er så min første det her. Indtil videre, og dem regner vi med at lave rimelig mange af. Så det er sådan lidt hvad vores dage her, hvordan vi bruger vores hverdag. Ja, hvordan vi bruger vores hverdag, og hvordan er vi sådan ligesom, så vi har lidt at lave, rettere sagt. Og det foregår så, at vi, filmer selvfølgelig, hvor Kasper han filmer på sin telefon. Right there. Og jeg filmer med kamera, som jeg så har i hånden. Nå, ja. Men vi begynder simpelthen nu, og så kommer der flere og flere, så peace out. Nu vil vi så gå videre, mig og Kasper. Vi vil så gå videre til torvet, som ligger derovre et eller andet sted. Og hænge lidt ud, chill lidt, gøre et eller andet. Lige pt. Der er vi i manga-roomet. Manga-rummet. Og lige nu der er jeg i gang med at læse den serie, der hedder Death Note. Det her det er dog 4, og jeg er kun i gang med 1'eren, men de ser sådan nogenlunde sådan derud. Men som Kasper siger, jeg kan jo fortælle, hvad der sker i den, men det har jeg ikke lyst til, fordi I kan selv læse det. Vi ses om et halvt sekund. Nu går vi ind i en butik, som hedder Butikken. Det er den derovre, og de opdager ikke rigtigt, at vi filmer. Det er det, vi håber lidt på hele. Så vi holder sikkert kameraet den her. Så kan du fra Ja, det er. Og så går vi en kop. Ja. De nærmer os. Kommer vi der næste? Går vi den anden afdeling? Yes. Mange dolls. Så er det drumset, hvor man bare skal trykke på den, så spiller den det. Det er pisse fedt. Så kommer de tilbage der. Ud af butikken, og de opdagede ikke rigtig noget. Så det er fint nok. Men just take a look. Og stopper den bare hver gang vej. Hold da kæft. Ja, men så tak, går vi lige over og henter vores cykler. Og så går vi en tur på torvet, som er det derovre. Som jeg formoder ikke kunne se der. Men er det der min mor? En mand i gang skal gå på tur, eller? Det er både en mand og en dame. I tvivler. Wow, fuck, der kommer biler hele tiden, mand. Der kommer biler hele tiden. Nu, det er fordi det er lørdag. Det er fordi det er lørdag. Det er fordi det er lørdag. Det er jeg glad for det weekend. Ja, det er dejligt. Det gør man nemlig ikke. Og vi har jo sådan set sagt, eller glemt at sige, at vi kommer fra Danmark. Eller fra Fyn. At vi kan jo sådan set næsten godt regne ud, at vi kommer fra Danmark, når vi taler dansk, ikke? Men altså, vi kommer fra Fyn. Vi kommer fra Sverige, bare lære det dansk. Bitch! Ja, vi kommer så ikke fra Sverige. Vi er født her på Fyn. Men vi er så meget over nu. Og vi er her. Det er lige nu. Vi er faktisk nu, ja. Fylder det hele. I'm gonna show you. I don't give a shit. I don't give a shit.
godt sygt, det der, Kasper. Det må jeg sgu give dig. Det var sygt. Jeg kan bare ikke kende mig. That's so Så er vi her. Et ekstra lille hyggested. Og så er der skumtår. Kasper, kan jeg bare have i? Okay. Men I'm gonna came back. Så indtil videre. Se. Kasper, gå væk. Vi var lige nede på torvet her, som vi sagde, vi ville være. Og så kom en af vores rigtig gode venner, Nikolaj. Så ham kan I lige få lov til at sige hej til. Hej. Kasper, gå væk. Ja, det er så Nikolaj, vores gode ven, som vi tit er sammen med om aftenen og også om dagen og sådan. Så vi vil lige køre i Fakta og købe noget slik. Gør det, Nikolaj? Jo. Godt. Ses senere. Peace out. Vi gik lige i Fakta. Der. Og Fakta er godt, har jeg lige fundet ud af. Fordi i den her gajoler, der er sådan 2 små pakker her. De der, sådan 2 små pakker, de kan koste 27 inde i Fakta. Så ser jeg sådan en pakke her, med sådan en i, og så en anden stor. Den koster 20 kroner, mand. Du får 3 gange så meget i sådan en pakke her til 20 kroner, end sådan 2 små der for 27. Det er sindssygt. Og så fik jeg også lige en Red Bull. Red Bull 4 vinger, som vi siger. Men peace out. Hej igen. Det er ved at være sidst på dagen, eller det er det. Det er faktisk næsten morgen, klokken den er 2:30 om natten. Jeg sidder og ser lidt tv, og skal til at klippe det hele sammen nu. Min første vlog. Det bliver fedt, og så får jeg den uploadet. Jeg ved ikke, om det bliver i dag, eller om det bliver i morgen, men jeg kan selv se, at jeg sidder med min computer her. Ser lidt tv. Men det var sådan set bare lige det. Og så ses vi igen. Peace out. Enjoy life.